Sådan der. Og her der kommer på vej ned ad trapperne Camilla Dolberg Schmidt og Jakob Torfing ned for at snakke med mig. I får en mikrofon hver, så behøver jeg ikke at slås om den. Tak fordi I vil komme i dag. I er henholdsvis forfatter og velfærdsøkonom og professor i forvaltning. Og det tænker jeg, det er jo nogle meget vidende mennesker til noget af det, vi skal til at snakke om nu, som er, hvordan ser handicapområdet egentlig ud i Danmark, og måske især i et kommunalt perspektiv, der er kommunalvalg den 18. november. Det er også en af grundene til, at vi har lavet det her allerede nu, inden vi ved helt, hvad CRIP Akademiet skal være. Jeg tænkte på, mens jeg hørte Jakob og Simon snak, at jeg har også lyst til ikke at være den, der bliver på bredden, og det tror jeg ligesom er noget, vi alle sammen oplever. Jeg tror også, noget, vi alle sammen oplever, er, at når vi snakker om handicap, så er det meget ofte enkeltsager. Der er ret mange enkelthistorier i medier, som ligesom popper op. Så er det en kronik, så er der et aftenshow, så er der en, der ikke kunne se noget til en koncert, fordi at alle bare ligesom stod op og ikke lagde mærke til, at der var en kørestolsbruger for eksempel, og så videre. Så har jeg en fornemmelse af, at der er en form for sprog omkring handicapområdet, og et sprog omkring, at det er ekstraordinært svært at gøre noget ved. Mennesker med handicap nogle gange som nogen, der bare vil have alt muligt. Nogle gange endda som nogen, der koster noget i forhold til andre, som på en eller anden måde ikke koster noget. Og min oplevelse er lidt, at det hurtigt bliver sådan et boldværk mod noget af det, som Jakob og Simon faktisk snakkede om. Og det er det, vi skal snakke om nu. Inden vi går sådan helt ned i det, så tænkte jeg, vil I ikke prøve begge to sige, hvordan I egentlig ser handicapområdet i Danmark? Ja. Ja. Skal jeg starte? Ja, det må du rigtig gerne. Okay. Jeg vil lige skynde mig at sige, at jeg er altså ikke lige ekspert lige præcis i det her område. Jeg er mere ekspert i kommunalpolitik og kommunal forvaltning og sådan noget. Men det, jeg ser for mig, er faktisk måske lidt en forståelseskløft. Altså på den ene side, så er der netop, som du siger meget rigtigt, der er jo alle de her historier om, at folk med særlige behov, som får nogle fuldstændig urimelige afslag. Altså det kan være en bil til at komme på arbejde, hvis ens krop ikke kan det, den plejer at kunne, og så videre, så videre. Altså nogle helt urimelige afslag ude i kommunerne, og så på den anden side, så oplever kommunerne jo langt hen ad vejen, at det specialiserede voksenområde, hvor handicapområdet er, at det er sådan et område, der sådan udgiftsmæssigt er eksploderet og løbet fuldstændig løbsk. Altså fra 2012 til 2022 steg udgifterne 22% på det specialiserede voksenområde, og der er kæmpe overskridelser i hver kommune, stort set hvert år. Jeg ved ikke, hvor mange socialdirektører i Danmark, som er blevet fyret, fordi de ikke kan styre udgifterne på det her område. Så på en eller anden måde er der to virkeligheder, som står over for hinanden, og jeg tænker ofte et eller andet med, at måske skal vi være bedre til at skabe dialogen i virkeligheden, for at finde ud af, hvad er op og ned på det her i virkeligheden, ikke? Og bringe parterne sammen, og det kan være, der er jo handicapråd ude i kommunerne, man kan også lave sådan nogle paragraf 17 stykke 4, det lyder lidt teknisk, sådan nogle udvalg, hvor man bringer forskellige parter sammen og finder ud af, hvad er op og ned på det her, og måske få en dialog om prioritering af udgifter. Altså, hvad er det, vi skal bruge penge på? Fordi jeg må nok indrømme, jeg tror egentlig ikke på, at vi kommer til at bruge mange flere penge på det specialiserede voksenområde. Fordi, hvor skal pengene komme fra? Kommunerne har nærmest ikke mulighed for at sætte skatterne op. Og det er måske derfor lidt, man efterlyser lidt, hvorfor handler politikerne ikke på deres handlinger? Eller på deres holdninger, ikke? Men det er jo fordi, det er nærmest blind vej for kommunerne. De kan ikke sætte skatterne op. Det kræver andre kommuner at sætte dem ned. Og hvis de så alligevel sætter skatterne op, så er der store beløb, der skal deponeres inde i Finansministeriet. Så de får ikke rigtig noget ud af det. Så hvis de skal øge udgifterne til et område, skal de stjæle pengene fra et andet område. Og det er også rigtig svært. Så man er sådan lidt synes jeg, lidt i et dødvande, hvor man bliver nødt til at have en dialog om, hvordan skal vi prioritere, men også om, kan vi bruge pengene måske bedre? Altså, kan vi sætte ind tidligere, for at nogle problemer ikke vokser så større? Kan vi investere i tidlige løsninger, forebyggende løsninger? Kan vi bruge pengene til at få mobiliseret nogle ressourcer hos nogle folk, som måske kan komme mere ind på arbejdsmarkedet? Må jeg spørge om noget? Bare lige, jeg skal nok få lov. Hvorfor siger du egentlig, at de skal stjæle fra et andet område? Altså, eller er det ikke... Altså inden i den forståelse, der kommer du vel til at sige allerede, at de andre områder, altså man kunne vel lige så godt sige, at de andre områder stjæler fra handicapområdet? Eller det kan man sagtens, men altså det jeg prøver at sige, det er, det kommunale budget er
på mange måder ligesom låst fast. Der er en fast mængde penge, så hvis et område skal have flere penge, så skal et andet område bruge flere penge. Og det er jo det svære ude i kommunerne, ikke? Fordi så, altså, jeg er klar over, at en sjettedel af befolkningen er ældre i dag, ikke? Og de vil gerne have flere penge til deres område. Der er rigtig mange børnefamilier, der gerne vil have bedre normeringer i børnehaver, vuggestuer osv. Så det bliver lidt, altså det vi forskere kalder et nulsumsspil, ikke? Hvis noget skal vokse, er der noget andet, der skal reduceres. Det er lidt virkeligheden, og det tror jeg låser mange politikere fast. Altså det er svært ved. Jeg tror, der er netop den der holdning, vi vil gerne måske bruge nogle flere penge på det her område, og man kan godt se behovet for det, og det er fuldstændig rimeligt og indlysende, men samtidig så er der det der med, okay, hvordan er det, vi skaffer de ressourcer? Så skal man måske tænke om det hele på en anden måde, men det er også op ad bakke. Inden Camilla lige får ordet, tænker du faktisk, at de fleste politikere gerne vil bruge flere penge på det område? Jeg tror rigtig mange... Bare ja eller nej? Ja, når de ser de der konkrete sager, så er de brandærgerlige over, at vi ikke kan gøre mere. Okay. Camilla, hvordan ser du området? Helt anderledes. Jeg vil sige, jeg synes faktisk, at det du siger, peger meget på det, der virkelig er problemet. Det er, fordi du lyder, undskyld, det er ikke nogen kritik, men som alle kommunalpolitikere stort set, så får det her spørgsmål, det er slet, om det er jo ikke os, så vi kan ikke, og Christiansborg, og alt muligt. Og der kan selvfølgelig være nogle ting, det kan jeg godt se. Og der kan være nogle rammer. Nu er jeg selv økonom, så det er jo ikke fordi, jeg ikke forstår. Jeg tror så ikke på det der med nulsumsspillet ved under corona. Der var der lige pludselig rigtig mange penge, og det har heller ikke gået ud over noget. Så den køber jeg ikke helt. Og jeg tror egentlig, problemet er lidt, at vi som befolkning, eller som almindelige mennesker, eller man kan sige, ligesom på en eller anden måde giver op, når de der argumenter kommer på bordet. Så er det lidt, okay, pengene, nej, okay. Og der tror jeg bare, at vi bliver nødt til at have en eller anden form for revolution omkring at tage det økonomiske sprog tilbage og sige, at det er simpelthen ikke det argument, der må være det sidste. Vi skal simpelthen snakke om, okay, så må man sige, okay, jeg kan godt se, at det må vi løse, men vi vil alle sammen enige om her ombord, at vi bliver nødt til at gøre det her anderledes. Altså som mennesker. Og der er jeg sådan lidt med den her adfærdsforsker, jeg får lyst til at sige, det der virker allerbedst, det er jo i virkeligheden den hjemløse pige, og så kan du vinde en bil. Altså, det er jo der, hvor det virkelig sker, ikke? Altså, Danmarks Eksamling, der er det jo det handler om, det show der. Ring, og måske er det Mary, der tager den, og du vinder måske en bil. Og altså, så det der med ligesom at sige... Det er også det, Danmarks Statistik gør, når de spørger, om man vil fortælle, hvor meget man får i løn, ikke? Så kan man vinde 1.000 kroner i gavekort. Lige præcis. Nu er jeg faktisk også statistiker, ikke? Altså, undskyld. Det kan man også være, samtidig med en økonom. Men jeg er bare sådan, jeg er sådan lidt træt af det der med, at vi ligesom på en eller anden måde lader den der økonomiske argumentation ligesom blive det, der vinder. I stedet for at tage den tilbage og sige, at det kan godt være, at det kan være et eller andet, vi skal kigge på. Men der er også eksempler på, for eksempel i Gentofte Kommune, på en afdeling, som har nogle af de mest udsatte borgere at gøre, som har valgt at gøre det på en anden måde, og som faktisk sparer penge på det. Så det er ikke... Altså, jeg synes i hvert fald, at diskussionen på en eller anden måde bliver nødt til at fortsætte efter det argument. Så det var egentlig det. Men har Jacob ikke ret i, når han siger, at det er som om, der er en forståelseskløft? Eller hvad? Imellem, som jeg hørte, så altså, du siger både handicaporganisationer, kommunalpolitikere på en måde i midten, og så Christiansborg. Ja. Eller en forventningsafstemning. De ser rigtig forskelligt på det her område, ikke? Enig. Men og det er et problem, en fastlåsning i forskellige verdensbilleder, ikke? 100% enig. Jeg har selv arbejdet i det krydsfelt, så jeg er fuldstændig enig, men der er en af problemerne, og der har vi jo virkelig en ekspert siddende oppe bagved, ved jeg, men et af problemerne er jo det her med, at vi taler meget om det her område som noget med udgifter. Hvor at som økonom, så er vi altså meget mere lydhøre, hvis vi taler om investeringer. Fordi det er automatisk noget, der har et afkast. Og alle omsorgsopgaver har jo et afkast. Det er jo ikke en udgift. Så det er hele tiden det der med, ligesom hver eneste gang, man bliver mødt med det her, ligesom at sige, den får du simpelthen ikke lov til at sælge over for mig. Jeg vil godt vide, hvorfor det er, at vi ikke i en kommunalbestyrelse kan sætte os ned og være enige om, at de her mennesker skal selvfølgelig have et værdigt og godt liv, og så er det vores opgave at løse, hvordan vi gør det økonomisk. Så simpelthen vende den rundt. Fordi jeg synes, altså nogle af vores diskussioner, og nu har jeg arbejdet i en fond som projektchef for mange år, og har haft med rigtig mange NGO'er eller CSO'er at gøre, og vi arbejder med bæredygtig økonomi, og laver forankringsstrategier og alt muligt, for der er så mange penge, der går til spilde, fordi man laver et projekt, og så falder det til jorden. Fordi der ikke er nogen, der har tænkt det igennem i forhold til, hvordan skal det her leve videre. Der er så meget potentiale. Der er også rigtig meget filantropisk kapital. Der er forebyggelsesmuligheder. Altså, det handler, som du sagde i din indledning, om at vende det lidt på hovedet, og så ikke acceptere, synes jeg. Jeg hører det meget. Jamen, jeg er jo ikke økonom, så det kan jeg ikke tale mere om. Men selvfølgelig kan du det. Hver eneste dag, så bruger du dine ressourcer, hvor økonomi er en af dem, til at vise, hvem du er som menneske.
Og det er jo også det, vi skal som samfund. Hvem er vi som samfund? Det viser vi jo også med den måde, vi bruger vores ressourcer på. Vores tid, vores penge osv. Så jeg anerkender, at det er det, der har været samtalen. Men jeg synes altså også, der er enormt potentiale for at tale om det på en ny måde. Jamen, ja. Altså, jeg er jo ikke uenig overhovedet i, at vi skal videre. Jeg prøvede bare at sige, jeg tror, der er en fastlåsning i nogle meget forskellige billeder. Det er det, vi skal videre. Vi skal videre end den fastlåsning, men det kræver noget dialog på kryds og tværs. Det kræver for eksempel også noget mere helhedssyn ude i kommunerne, ikke? Fordi der er det også ligesom sådan, så er der en forvaltning, der ligesom skal bruge en masse penge, ikke? Men det skal de måske have lov til, hvis man så kan se, at der netop kommer et afkast, der gavner en anden del af kommunen. Og det er den helhedstænkning, vi også mangler, så man kan investere et sted for at høste gevinsten et andet sted. Og det er jo kommet frem, altså alt det, vi taler om, som social investment og så videre. Altså hvor man sådan set tænker lidt mere helhedsorienteret og langsigtet. Hvordan starter vi med det? Ja, men der render vi også ind, og det er jo ikke fordi... Jeg ved godt, det er bare et bud. Ja, men det er jo ikke fordi, jeg er fortæller. Jeg prøver bare at diagnostisere, hvor er problemerne. Ja. Og det er jo også fordi, kommunerne er meget siloopdelt, ikke? Altså hver af forvaltningerne, hver udgiftsområde, de har hver deres pose penge, og de kigger ikke så meget på de andre områder. Men der skal vi jo simpelthen bore huller i de der siloer, så forvaltningen i langt højere grad kan se, jamen hvis vi får lov at bruge lidt flere penge, så kan det være, at I kan spare noget, fordi der er nogle udgifter, der ikke kommer senere hen, eller man får et afkast, som du taler om. Men det kræver en anden virkelighed, fordi der er de der siloer. Men der er noget af det, du siger, som jeg har undret mig tit bare, som er, hvorfor er det egentlig noget, man skal forklare for folk? Ja. Altså, fordi det er jo, hvis jeg har nogle regninger, der ikke bliver betalt derhjemme, så skal jeg betale renter, måske der, så i første omgang får jeg bare en masse irriterende post i min e-boks, som jeg aldrig tjekker, og så får jeg det dårligt over den, og hvis jeg lader det stå til nok, så sker der noget, og hvis jeg har en lejlighed, jeg ikke ordner, så sker der også noget. Altså, det er jo ikke en ny tanke, ideen om, at hvis man udviser rettidig omhu, hvis man investerer nogle penge, det er vel heller ikke en ny tanke i velfærdsstatens historie, så kan man vinde rigtig meget, både menneskeligt og økonomisk. Så hvorfor... Altså, jeg tror, det jeg vil spørge dig om er bare, så hvorfor er vi endt et sted, hvor at det kræver, at man overhovedet skal sige det, du siger? Det er da et godt spørgsmål. Altså, velfærdsstaten er jo grundlæggende et spørgsmål om at investere, ikke? Altså, i stedet for at lade stå til, så hjælpe nogen, og også hjælpe nogen tidligt og forebyggende, og så videre, så videre, ikke? Men på en eller anden måde, så er det hele sandet lidt til, på en eller anden måde, ikke? Så vi har de der siloer, og vi har meget kassetænkning, ikke? Altså, er det staten, er det regionerne, er det kommunerne, er det den forvaltning eller en anden forvaltning, der skal betale pengene? Og det, i det spil der, i den kassetænkning, der mister vi blikket for investeringer og afkast, og i, hvordan vi kan spille hinanden gode og få et bedre samlet resultat. Camilla, sjovt nok. Nej, det er fordi, jeg tænker, at en af udfordringerne med lige præcis det her silotænding, det er jo, at økonomi ofte er jo meget styrende. Og økonomi kan suboptimeres. Du kan godt have et budget, der lykkes i socialforvaltningen, uden at det lykkes over på beskæftigelse. Men hvis du har det, der hedder, altså noget jeg arbejder meget med, Wellbeing Economy, trivselsøkonomi, så har du ligesom dit mål er ligesom, at borgerne skal have det godt. Og det kan du faktisk ikke gøre i en forvaltning alene. Og det viser det i New Zealand for eksempel, hvor man har den her måde at arbejde på, at det der sker, når man begynder at arbejde med trivsel eller livskvalitet som målet, det betyder så, at siloerne faktisk bliver brudt ned, fordi de anerkender i de enkelte forvaltninger, at de kan ikke gøre det alene. Så der er også et eller andet i vores forståelse af, hvad er det i virkeligheden, der er succeskriteriet. Og det næste er jo også, at nu går vi til kommunalvalgkamp, og alle politikere går til valgkamp på, men vi skal have det bedre, og alle værdierne er i spil. Der er bare ikke nogen som helst mulighed for at følge op på det, for der er ikke nogen måleværktøjer, der kan måle på det. Og det er jo noget af det, vi laver i VELA, altså Wellbeing Economy Lab, prøver at snakke om, hvordan kan vi måle. Altså, hvordan kan vi få nogle flere målepunkter ind? Hvordan kan vi lave noget med ulighed? Hvordan kan vi lave noget med trivsel? Hvordan skal vi ligesom gå ind og holde de her politikere op på det, de faktisk lover? For det er det eneste, de i virkeligheden, vi kan holde dem op på bagefter, det er et budget. Og Camilla, det siger ikke noget om, hvordan vi har det. Alt det her, du siger, lyder jo vildt spændende, synes jeg også meget klogt, og også svært at følge med i lidt. Altså, nej, det er helt okay. Altså, jeg tænker bare, så hvordan... hvis vi nu bruger vi bare Jakob som sådan en, der kan komme til at ligesom embody og ligesom repræsentere en form for kommunalt sprog, eller der står og siger til dig i en kommende kommunalvalgkamp. Det er meget svært. Vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Der er nogle ting, vi bliver nødt til at lave om. Jeg ved det godt, men det er meget svært. Hvad sådan, som civilsamfund, som enkeltborger, hvad siger man egentlig i de debatter, hvis man så skal starte med at tage det der sprog tilbage? Hvordan starter man med at sige noget til Jakob?
Nej, men som en god... Jeg prøver også... Altså, du vil jo også gerne have dialog. Men det er jo ikke, fordi jeg bærer de synspunkter. Det ved jeg. Og jeg vil virkelig anbefale, at... Vi sidder på en teaterscene. Ja, det er så fint. Men jeg vil jo virkelig anbefale sådan en... Altså, jeg vil kalde det en samskabelsesstrategi, hvor vi i stedet for at fedte rundt med et nulsumsspil i den offentlige sektor mellem forskellige kasser og siloer, det kan vi godt optimere og tænke investering og afkast. Men jeg synes jo også, at vi skal blive bedre til at åbne den offentlige sektor op og mobilisere samfundets ressourcer. For der er altid flere ressourcer ude i samfundet, end der er i den offentlige sektor. Lad os dog bruge dem. Og det er jo det, jeg taler om som samskabelse. Ikke? Altså virkelig omtænke den offentlige sektor. I stedet for at være det sted, hvor alle problemer skal løses udelukkende med offentlige ressourcer, så tænke i at gøre den offentlige sektor til en platform, der åbent spørger, hvem kan være med til at hjælpe med at klare de opgaver. Men det jeg fisker efter, jeg tror, der er jo masser af energi, altså du var også meget energisk, mens du siger det, i det du siger, men det kan godt virke som om, når vi har debatterne, at det kan være svært overhovedet at få nogen til at indrømme det, du siger, eller komme derhen. Ja. Så jeg kunne godt tænke mig sådan at få svaret på, hvordan, hvis vi ikke bruger dig, hvordan graver vi det op af det kommunale sand, den energi, som Jakob så har her? Men det er faktisk ikke så svært, fordi som vi også snakkede om før, så jeg tror, i virkeligheden, nu havde vi den her før med adfærd og så videre, som vi taler meget om hjernens funktion. Jeg tror, vi skal til at tale lidt mere om hjertets funktion. Og her tænker jeg ikke på følelser, fordi følelser kan også sagtens være hjernepræget. Men mere det her med den her intuitive forståelse af, hvad der er rigtigt at gøre. Og den sidder i alle mennesker, og jeg har arbejdet med mange, med sundhedsvæsenet, regionerne, kommunerne, altså, og der er ikke nogen, der sidder der og tænker, nu skal jeg... Altså jo, selvfølgelig har vi den her overlevelsestendens hos os selv, men vi har altså også en utrolig stærk hjertedel i alle mennesker. Og det er noget af det, jeg har arbejdet med, det er jo så at sige, okay, men hvordan, fordi jeg er enig med dig i, at alting skal ikke løses i det offentlige, men noget af det, som det offentlige kan alene, det er jo forebyggelsesdelen. Rigtig mange civilsamfundsorganisationer, de dukker op i vores liv, når vi har det svært. Nu ved jeg godt, at jeg er så lidt anderledes, fordi der kan være noget fra starten, hvor man ligesom er født på den måde, så det anerkender jeg selvfølgelig 100%, men der er et eller andet i det der med, at vi har nogle civilsamfundsorganisationer, som sidder med noget enormt meget viden omkring nogle specialområder, som vi slet ikke udnytter i forhold til at få det ind og arbejde ind i det offentlige system. Prøve at bruge civilsamfundet til at opkvalificere læger. Vi gjorde det på sundhedsområdet med de gravide, at vi siger, okay, men vi skal bruge noget viden nu for civilsamfundet, så sundhedsplejersker og jordmødre og så videre kan hjælpe dem bedre tidligt. Så det der med ligesom at få det ikke kun til at være en brobygningsordning, men faktisk til at være et samarbejde i forhold til og det. Og hvad hvis man sidder som en helt sådan civil crib ude i publikum, og så lige om lidt, så skal man ind og sidde til nogle familiefrokoster, eller der kommer nogle julefrokoster, der starter lige om lidt og sådan noget op til valget, og så skal man sidde med sin onkel og snakke, og så siger han, men prøv at høre, vi bruger jo alle mulige penge på handicapområdet. Så hvordan starter man med at udfordre den tanke? Det er i virkeligheden til at begge først og fremmest, så tænker jeg i hvert fald, at vi skal tilbage til at huske, jeg tror ikke, at vi lavede socialpolitik, fordi det skulle være en god forretning. Altså det var bare ikke meningen, dengang man lavede det. Det var fordi folk skulle have en velfærd, en god rejse gennem livet. Så tilbage til den der med, at det kan godt være sociale investeringer, det har jeg også arbejdet meget med selv. Det kan noget, fordi det kan være med til ligesom at bridge et gap mellem region, kommune, hvad det nu kan være. Men det må heller aldrig blive sådan, at vi kun hjælper dem, der så kan have et afkast. Så det er bare, at vi skal tilbage til det der med hjertet. Vi skal tilbage til det der med, at vi har et ansvar for, at vi får en god rejse. Og jo mere trivsel og hjerte vi får i vores samfund, jo bedre vil vores økonomi også være. Det er jeg 100% sikker på. Jakob, hvad med dig? Og jeg tror egentlig, vi skal frem til at tænke på offentlige midler, offentlige penge, offentlige budgetter, som egentlig er sådan en investeringskapital, som også er investering i at lokke flere aktører til at bidrage. Og det kan jo være civilsamfund, men det kan også være vores virksomheder, som kan gøres meget mere rummelige, som kan rumme mange flere mennesker, end de gør i dag. Så i stedet for at tænke, jamen de offentlige midler, det er alt, hvad vi har til at lave indsatser. Hvis vi skal helt op på den store klinge med vores indsatser, så skal vi simpelthen mobilisere og bruge offentlige midler, også som en slags seed money i at skabe partnerskaber. Hvad er seed money? Jamen altså at bruge penge til at lokke andre med på at lave indsatser i virkeligheden. Partnerskaber, netværk, få virksomheder engageret, civilsamfundet engageret. Jeg tror, vi kan meget mere sammen, end hvis vi tænker udelukkende på, det er den offentlige sektor, der skal klare alle opgaver. Helt enig, og jeg synes også, vi skal huske fondene. Der ligger ekstremt mange milliarder. Jeg ved, der sidder fonde herude. Er det rigtigt? Ja. Det er jo meget heldigt. Ja. Jeg synes, noget jeg tænker, når I snakker, og vi skal til at gå over til det næste nu. Tusind tak, fordi I kom. Altså noget, jeg bare tænker, som jeg tænker, vi alle sammen kan tage med fra det her, det er, du startede med at sige, at diskussionerne virker nogle gange lidt låst, når vi snakker om det her område, Jakob. Altså, men når I snakker, så virker det jo slet ikke låst. Så virker det som, der er masser at snakke om, der er masser, man kan udfordre, og der er masser, man kan gøre i virkeligheden.
Og der er også mange, der gør det, så det er også med at søge noget viden. Tak fordi... Men nu har vi jer til at gøre det. Få os ud af det der dødvand, ikke? Men jeg synes, det er meget sjovt allerede, altså det der jer, og du sådan, hvem, altså alle af os tre her, vi kommer til at en dag få svært ved at forsere den der bakke, hvis vi ikke allerede har det nu, ikke? Jeg tænker da også, at mig og Simon kæmper jo også for jeres fremtid, altså, og alle kan komme ind i en biograf og alt muligt. Tak fordi I kom, og tak for det. således Camilla Dolberg Schmidt, Jakob Thorbing.